nu det her så stort, så jeg putter hende lidt hernede, så hun ikke føler, at hun er helt alene i stort. Så kan hun mærke, at der er lidt dernede, når hun sparker. Så, hvad siger du til det? Så starter vi simpelthen heroppe bare. Og man kan aldrig lige få vand i hovedet. Det kan man aldrig lige. Ej, det kan man aldrig lige. Så. Du sparker godt nok fra dig, skal jeg lige have den her med lidt under. Og man skal lige tænke på, hvor nu det ikke for stort det badekar er i for. Vi har ikke noget. Nej, men når I køber. At man skal ikke komme for meget vand i, for det skal være sådan, at hun kan ligge sådan der, ikke at hun får det op over hovedet. Der er mange ting, man skal tænke på. Ja, men det er jo derfor, vi er her. Lytter. Og så kan man sige, de bliver jo ikke skidte som sådan, når de er så små. Det er kun, hvis det er mad, og det sætter jo så som regel gerne i alle folderne. Man lige skal være opmærksom, altså alle steder, bag ører og mellem fingre og alle de steder, ikke? Og så er det som man siger, det er mest tøjet. Ja. Det sætter sig som sådan nogle små nuller med. Ja. Det er mellem fingre og tæer, det kan det godt. Så går vi lidt her. Ja, du er da dygtig. Du er da dygtig. Skal vi se, om vi kan få lov at komme derovre nu? Det er lidt meget så. Der var du lige så hurtigt, hva'? Lige så hurtigt. Og hvis man kan få lov ind imellem tæerne, så kan hun ikke lide. Det er der ikke nogen, der kan lide. Det er der ikke nogen, der kan lide. Det vil lige vaske maven lidt. Der sidder lige lidt. Den er lige rød. Ja. Og så numsen til sidst. Så er vi færdige. Så, den har altså ikke noget varme. Og nu skriger hun, for nu fryser hun. Ja. Men du har lige drøbt lidt af. Tror jeg bare der. Noget du har fortalt mig? Jeg skal tage dem så. Ikke tage den så. Hvad er det lige? Se, det er jo ikke så slemt. Men man skal bare lige vende sig til den, når man skal prøve sådan en. Ja, og den her, den er også blød nok. Det er bare et håndklæde, de er simpelthen så hårde. Så, skynd hvad vi også pakker dig. Skynd, og så pakker dig. Ja. Og lige så vigtigt det er at blive vasket, lige så vigtigt er det, at man får tørret hende godt. Ja, over det hele. Og især også de samme steder, ikke? Bag ørerne, og så må man ligesom, når man skal tørre hende, så må man lige løfte op her. Og så få tørret lidt i alle guldfolderne, selvom man ikke altid kan lide det. Bag ørerne. Det er alligevel rarere. Ja. Men hun fryser, så derfor er det vigtigt at dække hende til, lige så snart hun kommer op, ikke? Fordi så er det jo koldt. Det vil vi andre også, jo, man kan være i nogle varme poser. Nu vil man have mad. Ja, det kan jeg godt se. Så lige tæerne. Så skal vi også lige tære ind imellem. Det kan du heller ikke lide. Det kan du heller ikke lide. Hun er blevet vejet, ja. Ja, så det vil ikke være det. Så nåede vi klokken 3. Nå, okay. Men altså det her med at bade, hvis ikke lige fremme at hun simpelthen gylper over det hele, så et par gange om ugen. Ja, som du siger, hun bliver lidt. Nej, det gør hun ikke. Det er kun lige gylper, og man siger, at det er løbet ned af det hele.